for corona. Ja. Halvparade, Linda. Halvparade, ja. Halvparade. Fat i tømmerne. Monty, ben til ind og sige. Sådan. Ja, det var bedre. Ro på. Så giv efter. Ja, flot. Sådan, ro. Steady. Og hvis han står fra, så får han ind og ben igen. Og så en lille smule træk i den inderste tøjle. Hvis du kan få ham til at suge på udvendigt, så er det jo også rigtig godt. Det er jo det, man egentlig vil ende med. Jo. Ja, dygtig. Dygtig. Er din veninde lidt mere øvet end dig? Nej. Men hun er vant til at ride sådan en... Hun er vant til at ride sådan en gammel stivben, en som virkelig skal bøjes igennem. Ja. Så hun er vant til at have lidt mere føling med det. Hun har jo reddet dressur i noget tid nu. Ja, kom.